Velkommen til Tyre og Frida Show. I har nok ikke bemærket den her YouTube-kanal, fordi at det er den første video. Vi skal fortælle 10 facts om os selv. Faktisk skal jeg sige 5 facts om mig selv og 5 facts om Tyre. Tyre skal sige det samme, bare om jeg gør det samme, ja. Jeg vil gerne starte med at sige, at jeg hedder Tyre. Jeg hedder Frida. Jeg er 12 år gammel, snart 13. Og jeg er også 12 år gammel. Ja, jeg har en kat, der hedder Blackie. Jeg har 2 marsvin, der hedder Nuka og Lucy. Jeg går til kunstskøjtning, men jeg er lidt ved at stoppe til det. Går til teater og sang. Ja, jeg vil meget gerne gå til dans og sang. Nå, nu skal jeg sige 5 facts om Frida. Hun vil gerne gå til dans med mig. Tyre, hun er fan af Hunger Games. Ja. Og Frida har været fan af Harry Potter. Og Tyre, hendes yndlingssang er Safe and Sound. Hendes yndlingssang, det er sådan en Don't Stop the Music. Eller Please Don't Stop the Music. Frida, hun er meget rytmisk. Hun kan let komme til at begynde at synge, faktisk bare. Og danse. Okay, jeg siger en til facts. Vi har glemt antallet af, hvor mange vi har lavet. Ja, nu er vi nået dertil, hvor vi gerne vil lave en konkurrence. Inden vi siger farvel. Nå, det bliver en konkurrence, hvor vi får et rugbrød hver, og så ser vi, hvem der kan spise det hurtigst. Frida, er det der? Ja, der var en, der spiste rugbrøden, så vi kan ikke lave den konkurrence. Benny! Hen i skammekrogen med dig! Ej, men så skal jeg aldrig stole på ham. Frida, det var dig. Øj! Vi skal altså komme i gang. Prøv at sabotere vores afsnit. Vi skal bare... det hele skal væk. Begrundet det med altså ikke det hele, Frida. Nej, men du ved. Vi skal spise så meget af det muligt. Vi ser faktisk, hvem der kan spise mest af den. Så, og hvis man får spist den hele, så er det bare hvem der får først spist den hele. Ja. Så. Men ellers så gælder det bare om at få spist mest. Ja. Og det er citroner, hvis I ikke kan se det. Ja. Færdig. Vi ses næste gang, og jeg håber, du kunne lide det afsnit. Hvis du synes, den var for lang, så skriv det i kommentaren. Hvis du synes, den var for kort, så skriv det i kommentaren. Hvis du synes, den var perfekt, så like den. Og hvis du synes noget andet, så like den. Like den lige meget ved, okay? Og hvis du ikke vil betjent efter din lyd, så er det glad for det. Hej! Nej, Frida. Nu kommer oprydningen.